Det næste, vi skal i gang med, det er et pointsystem. Og for at lave et pointsystem, så starter vi altså lige med en variabel. Så vi laver en ny variabel, der hedder point. De ligger heroppe i hjørnet. Man kan vælge forskellige formater. Man kan dobbeltklikke på dem her, for at vælge, hvordan det skal se ud. Om det skal være sådan en her, man kan ændre på, eller om det skal være sådan en, hvor man både kan ske skriften og variablen, eller om det bare skal være variablen. Jeg kunne godt tænke mig, at der stod point, og så vores antal af point. Så den ser meget god ud, den her. Hvordan skal vi så få point? Jo, jeg tænker, det skal være hver gang vi krydser målstregen her, så får vi et point. Det kan vi gøre ved at lave sådan en registrering her omkring, om bilen rører ved noget rødt. Fordi så skal den altså få et point. Så vi går ind her på registrering, berør farven og vælger farven på vores mållinje der. Så vælger vi lige, når der klikkes på flaget her, hvad skal der så ske? Jo, for evigt, så skal den altså tjekke, om den berører farven. Så det vil sige, hvis den berører farven rød, hvad skal der så ske? Så går vi ned i variabler, siger point, så skal den altså ændre en variabel, ikke bilhastighed, men den skal ændre point med 1. Så lad os se, hvad der sker, når vi trykker på det grønne flag her. Vi ændrer lige startpositionen til at være bag ved den røde linje, så vi kan tjekke, om den rent faktisk får point. Så vi skriver lige minus 40 her i starten, hvor vi vælger, hvor den skal gå hen, og 142. Så ser vi lige. Det ser ikke ud som om vi får nogen point af det. Det kan være, at den røde linje ikke er helt tydelig nok. Så vi går ind på baggrunden og laver den lige lidt tykkere. Så får vi en masse point her. Så går vi selvfølgelig op og siger, heroppe, helt i starten, siger vi, sæt vores point til 0. Og vi kan se, nu fik vi lige 13 point af at køre over målstregen. Vi skal selvfølgelig kun have 1. Så det kan vi gøre hernede ved at ændre koden og sige, vent 2 sekunder, 3 sekunder, før den tjekker igen. Bum. Og så har vi altså fået et point, når vi kører over målstregen.